Help me, please, please help me. Syrien? Ja, jeg vil dokumentere, hvordan de civile lever med konflikten. Altså, at der er en hverdag, der ligesom fortsætter, selvom der er krig. Jamen, det er da alt for farligt, Daniel. Vi skal jo ikke til Aleppo. Yalla! De kæve tlaali, djibe bsawe rajda bi halvati gaon! Dallash! Emsi! Hvad sker der? Det er Daniel. Han er aldrig kommet tilbage fra Syrien. Vi har indsat en mand. Specialist i gidseltagning. Jeg tager kontakt til PET og Udenrigsministeriet. Vi skal ikke forvente noget hjælp. Sura et var om i sjerne. Alo næsa di. Anna bedé til at kitte kammeren. An l-sahafi amariki, James Foley. $700,000. Danmark forhandler ikke med terrorister. Det her, det er min bror. Do you want to die right here? No one's going to pay your ransom for dead people. Jeg synes, at vi skal tilbyde dem de 250.000. Det er bedre end ingenting. Men hvis vi tilbyder dem mindre end løsesummen, så vil det blive opfattet som en fornærmelse. You must be scared too. Scared as hell. But I'm more scared of giving in to their hate. De er meget vrede nu. De vil have 2 millioner euro nu. Men han kommer ikke hjem, Anita. Daniel Rye, bidé Rajao Labilat. Der er masser af mennesker, der har penge og gerne vil hjælpe. Så stiger chancen for, at vi får Daniel hjem i live for hver eneste krone, vi kan samle sammen. Men vi mangler stadig 5 millioner kroner. Og hvis vi ikke finder dem nu, så slår de Daniel ihjel.